Den ligner og lyder umiddelbart som en helt almindelig skole, men det er Elkærskolen i Grønbjerg langt fra. Jeg tror, det er lidt unikt, det vi har herude nu. Starter den med M eller S eller I? De første elever indtog Elkærskolen i 2003, og i dag er der ca. 130 børn fordelt på 0. til 6. klasse. Skolen er gennemtænkt fra bunden, og kodeordet er rummelighed, både i pædagogikken og rent fysisk. Bygningen den skulle altså være den tredje pædagog i klassen. Alle større døre i skolen er glas, så man kan se ind, hvad der foregår andre steder. Og så kan man åbne de døre op, og så bevæge sig ud i fællesrummet. Bygningen her giver børnene en trivsel i forhold til rum, i forhold til at kan være der og kan ånde og kan få luft. Og derfor kræver vi også af klasselokalet, at det ikke skulle have faste tavler og fast kateter. Det gav plads til anderledes måder at undervise på. Skolens lærere bruger blandt andet det værktøj, der hedder læringsstile. Vi har lavet læringsprofiler på børnene, så de arbejder, hvor de synes selv, de arbejder bedst. Så ved vi, at Peter og Ole og Søren, de skal altså bevæge sig, når de øver på det. At Christine og Cecilia, de skal sidde lidt mere i ro. De må ovenkøbe måske have en Walkman i øret. Vi oplever faktisk, at når eleverne får det ansvar, at de får lov at sidde der, hvor de lærer bedst, så arbejder de også med tingene. Jeg har en drengegruppe, jeg har sendt ind. De vil gerne ligge i en sofa og læse. Og med dem kunne jeg sagtens sige, at om en halv time, så skal I være klar med et oplæg, og så var det klart. Men der er selvfølgelig nogle andre børn, som skal have lidt mere hjælp, og dem har man så tiden til, når man ved, at man kan have de andre til at arbejde selv. Altså, jeg synes, det er mærkeligt, at man kan ligge nede på gulvet, for eksempel med en pude og ligge og lave matematik. Jeg vil helst sidde ved sådan et bord og sidde og lave det så. Men det er den måde, de lærer bedst på, så er det fint jo. Det er hyggeligt at ligge hernede, så får man også sådan lidt lyst til at lave det. Hvis man ikke sidder særlig godt, så er det ikke sådan altid særlig sjovt at lave det, men hvis man ligger godt, så er det også lidt nemmere på en eller anden måde. Elkærskolens brug af læringsstile og andre værktøjer nåede pludselig ud til hele landet. Det skete med programmet Plan B, der blev vist på TV2. Plan B betød et gevaldigt skub lynende hurtigt for skolen her. Det var som sendt fra himlen. Og de nye tanker og gode resultater har betydet en fantastisk forældreopbakning fra dag 1. Jamen, det er jo en fantastisk skole. Det er også en fantastisk gave, vi har fået her i et lille bysamfund. Jeg tror, det gør en forskel, at vi bliver meget dygtige alle sammen. Fordi at vi kan få lov til at gøre det, vi har lyst til. Den kender vi.